Politiaktionen startede præcis klokken 9 i morges, hvor busser, kraner, vandtankvogne med brændsprøjter rykkede ind på grunden over for Allotria. Der er dage, hvor skolegårdslegen, røvere og soldater rykker ud i virkeligheden. Vi var klar over, at vi stod over for det største politiopbud nogensinde. Og det handlede om at hive tænderne ud af munden på dem. Hvor den mest fantasifulde løber med sympatien, mens det er sværere at pege på, hvem der egentlig vandt legen. Danmark synes, vi vandt, fordi vi snød politiet på den måde, vi gjorde ved at kravle ud og blive forsvinde. Men vi mistede vores hus. En af de dage er tirsdag den 11. januar 1983, hvor det besatte hus Allotria på Nørrebro skal ryddes for beboere af en rekordstor politistyrke. Den her dag for rydningen var på forhånd udset til at blive i sådan en krigsdag simpelthen. Men til alles forbløffelse undslipper besætterne politiet og deres grundigt planlagte aktion. Jeg kan sige, at det er oplyst, at der skulle være bygget en tunnel under gaden og over til ejendommen overfor, altså her i Korsgade. Sejrsrusen damper dog hurtigt af. Vi føler os virkelig trampet fuldstændig ned i mudderet. Og dagen bliver begyndelsen på en ny og uforsonlig tid mellem besætterne og politiet.